Valhalls pirater. Det er i særdeleshed årene fra 1040 til 1130, der betegnes som piraternes guldalder. På det tidspunkt var de store krige i Valhall afløst af relativ ro og livlig handel med de nye kolonier, der på den tid blev erobret og etableret langs Sydhavets kyster. De tungt lastede skibe, der bragte varer hjem til Valhall, udgjorde et nemt bytte, og pirater gjorde ind af havet usikkert. De største piratskatte blev samlet i den periode, og der blev skabt verdensberømte sørøvere som Peril og Piratprinsen. Men pirateriet opstod længe før det. Det opstod samtidig med, de første købmænd begyndte at sejle. Skønt pirateri i sandhed er grusomt, og på andres bekostning, har litteraturen alligevel bidraget til et udbredt romantisk billede af piratlivet, særligt i kulturer, der ligger behageligt langt borte fra havet. Tolonerne, år 200-500. Da tolonerne kom fra øen Amuil og slog sig ned som herikere langs fastlandets kyster, opstod en spirende handel. Den hurtigste måde at bringe varer på var med både langs kysten, og med den nye søhandel opstod de første af Nordens pirater. De tolonere, der var blevet tilbage på Amuil, var fattige og fik ingen del i den profiterende handel. Derfor begyndte de at røve fra den i stedet. Handlen var så profitabel, at pirateriet kunne vokse i 300 år uden større forsøg på at dæmme op for det. Men da den herikiske adel i 498 mistede 70% af deres profit til pirateriet, iværksatte kong Valdemar et knusende slag mod Amuil. To år senere var samtlige af øens byer rygende ruinhobe og befolkningen effektivt udryttet. Mulai Rang, 512-554. I 508 opretholdt den romakanske sultan en hel flåde af private skibe, der med hans godkendelse bedrev pirateri langs Suburiens kyster. Disse pirater kaldte man havhyænder. Mulai Rang blev den mest berygtede af dem. Grusom og voldelig kunne han lide at brænde landsbyer ned til grunden og torturere de lokale stammefolk. Det var Mulai Rang, der fandt på at tage slaver med skibe og sælge dem i Kangs havn, og senere etablerede den profitable trekantshandel mellem Jena, Kang og Jeb. I 554 blev han fanget under et oprør i den osmanniske koloni Mumahai, hvor han blev hængt, parteret og kastet for hajerne i Mumahai-bugten. Rødøje, 780-823. 4 år som romakansk lejeslave lagde grunden til en dyb hævntørst i den unge herikiske søofficer Anton Hein. Det var som galejslave, han fik en skade ved øjet, der for resten af hans liv gjorde det blodrødt og gav ham hans tilnavn. I 802 lykkedes det Al-Gundurs konge at frikøbe ham. Han blev tilbudt et skib og job som kaperkaptajn, hvilket han gladeligt gik ind på. Fra 802 til 812 havde han statens godkendelse til at overfalde romakanske handelsskibe og nød sin hævn mod den romakanske flåde. Men i 812 besluttede Rødøje at erobre en Al-Gundurians skatteflåde og røvede i den forbindelse den største skat i pirateriets historie, en hel million flat, der var datidens sølvmønter. Da det kom kongen for øre, blev Rødøje erklæret som højforræder af kronen og dømt til døden. Absidia. Rødøje opretholdt streng disciplin ombord på sine skibe, og han behandlede sine fanger med respekt. Men efter dødsdommen gik han i samarbejde med den paktistiske pirat Moses Khan og blev langt mere brutal. I 7 år opretholdte de den totale magt over Safirhavet samt havet ud for de osmanniske kyster. De to piraters alliance endte dog skæbnesvangert, da Rødøje i angst for, at Moses skulle stjæle hans skat, dræbte sin kompagnon og satte sig som den største pirat på sin tid. I 821 gennemførte de osmanniske og romakanske flåder et koordineret angreb mod Rødøje, der holdt stand i 2 år, før han blev fanget, ført til Palancar og halshugget for øjnene af tusinder begejstrede øjenvidner. Blodbakke, 1040-1099. Blandt historiens største pirater er Valdemar Blodbakke fra Navl, der på hans tid lå under herikisk kongedømme. I generationer havde Blodbakke-slægten været høvding over Navl, men da Valdemar skulle overtage sin faders plads i 1070, blev han tvunget fra magten af herikiske adelsmænd.
På den tid lå Navlve en enorm flod med forbindelse til det store rolgårdske land, der var afgørende for adelens handel med høvdingene. Ved at tage Navl tog de også handlen. Som svar begyndte Blodbakke at plyndre skibene på floden, og snart var han berygtet for sin grusomhed mod adelen og deres soldater. Mange ressourcer blev sat ind for at stoppe ham, men forgæves. Alligevel blev det til sidst for farligt at sejle langs floden, og han trak sig ud på Inderhavet, hvor det var lettere at røve og nemmere at slippe bort. Blodbakke fortsatte sine rædsler på havet, og i 1090 var hans navn berømt og berygtet overalt langs Valhalls kyster. I tiden 1087-1099 plyndrede Blodbakke mere end 500 skibe, herunder tre kongelige skatflåder, to guldtransporter fra den romerkanske sultan, samt det nyeste noksmaniske skib, som han overtog og døbte Indjørning. Han udstyrede yderligere skibet med skibsbygger Zigzags galionsfigur, og på hans fingre bar han to af Agnuts guldringe, der hver kunne påkalde en besætning af kadaverpirater. Men Blodbakke var ikke bare grusom, han var også klog. Det var i hans interesse at komme lettest muligt til byttet, og opfandt derfor et drabeligt flag, der kunne skræmme handelsskibenes besætninger, så de overgav sig helt uden kamp. Blodbakke brugte kraniet og de korslagte knogler, som senere blev det almindeligste piratflag, og om halsen bar han altid et timeglas for at fortælle sine ofre, at deres tid var ved at rende ud, hvis de ikke magtede ret. Af person var han hissig og mistænksom, stolede ikke på nogen. Når han havde samlet store skatter, tog han ud på øde øer med udvalgte pirater, som hjalp ham med at grave skatten ned. Derefter myrdede han dem og forlod øen alene. På den måde begravede Blodbakke mere end 8 skatte, hvoraf 3 senere er fundet. Blodbakke hærgede hele Inderhavet indtil 1099, hvor han døde for piratkaptajn Perils hånd under et piratoprør. Men Blodbakke havde været så grusom med livet, at hans sjæl ikke kunne forlade verden og plager stadig havene som genfærd ombord på Indjørningen. Peril 1078-1130. Størst af alle pirater, sørøvere og havfarer var Peril af Toraderne. Han startede sin karriere i 1090 med en række mislykkede piratangreb, der endte med tilfangetagelse på et royalt noksmandisk krigsskib. Som ubetydelig pirat stod han til umiddelbart hængning, men det lykkedes ham med de øvrige piratfanger at udløse et mytteri. Blandt skibets besætning var første styrmand Joders hånd af den noksmandiske kongelige flåde, der sluttede sig til Peril, fordi han selv var blevet forrådt i sit hjemland og stod til straf, hvis han vendte tilbage. På den måde kom Peril i besiddelse af et krigsskib, og med en erfaren styrmand som Joders hånd vendte lykken med pirateriet til det bedre. I 1093 kom Peril i besiddelse af 3 benterninger, der altid rullede det samme resultat. Han fandt ud af, at det var inderhavskoordinater, der førte ham og hans besætning til den glemte ø Amuil i 1094. De fandt ingen skatte og forlod øen i farligt humør. Mytteriet var under opsejling, og Peril slagtede halvdelen af sin besætning for at slå mytteriet ned. Det var netop på det tidspunkt, at udkigspost Ubu i masten opdagede den kongelige herikiske flåde. Peril måtte flygte og satte kursen mod øst. Flugten førte dem mod Inderhavets yderste grænse, hvor valbæltet forhindrede videre sejlads til yderhavet. Fanget mellem valbæltet og den kongelige flåde, tog Peril en dristig beslutning og befalede sin besætning at sejle ind over valbæltet. Denne episke handling er gået over historien, fordi det hverken før eller siden er lykkedes nogen at forsikre valbæltet. På den anden side sejlede Peril ud i yderhavet og blev mødt af en frygtelig storm, der drev skibet langt, langt bort fra noget kendt hav. Det endte med, at Peril og hans besætning sejlede jorden rundt og kom til kontinentets modsatte side, kaldet Fjerne Fingoli. Her mødte de havfolk, og de havde teknologier om krudt, kanoner og skydevåben. Peril erhvervede sig et af havfolkets bedste skibe, den sortmalede neglfar, som han døbte den sorte enke. Jordomsejlingen tog 6 år fra 1094 til år 1100. Da Peril vendte hjem med sin enorme skatte, opsøgte han som den første sultan af Romanov, der gav ham lov til at plyndre i romerkansk farvand. Det var først på dette tidspunkt, Peril for alvor blev kendt som piratkaptajn. Men det tog nogle år, før hans sande grusomme jeg brød hans popularitet som havfarer og Blodbakkes banemand. Da han tog øen Amuil i besiddelse i 1118 og byggede og grundlagde på Peril,
ophørte han sit samarbejde med sultanen og røvede nu fra alt og alle. Port Peril hører den dag i dag til verdens mest indflydelsesrige frihavn. Men Peril var i sandhed også en frygtelig og grusom personlighed. Han myrdede og torturerede både venner og fjender, havde et frygteligt forhold til meget unge piger, hvis kroppebesætningen måtte skaffe af vejen om morgenen. Grådig og agar mistænkte han alle omkring sig som tyve, der ville stjæle hans skat. Det siges, han begravede mere end 10 skatte på samme måde som Blodbakke, men den største af Perils skatte var ikke hans egen alene. Han delte det med sine to tætteste mænd, Jolas Hånd og Piratprinsen. Særligt Peril og Piratprinsen, der selv blev piratkaptajn på eget skib, kom tit i slagsmål på grund af gensidig mistanke om bedrageri. Til sidst aftalte de hver at vælge 10 mand, der sammen med dem kunne skjule skatten på en øde ø. De skulle så dræbe mændene, og begge forlade øen efter samme skik som Blodbakke. Men så snart mandskabet var blevet dræbt, og de skulle forlade øen, sneg de sig begge tilbage for at holde øje med skatten. Det siges, at deres genfærd stadig kæmper en uendelig kamp, der hvor skatten ligger gennem. Perils skat er den største skat i nyere tid. Piratprinsen, 1096-1130. Sømand Asko Rome var oprindelig gast i den osmanniske royale flåde, men gik med i et mytteri ansporet af piratfanger ombord. Herefter fulgte han piratkaptajn Peril over Valbæltet, rundt om jorden og hele vejen tilbage til Suborien og Valhall. I 1105 fik han sit eget skib og forlod Perils besætning for selv at blive piratkaptajn. Han var en fordrukken galning på alverdens stoffer, farlig og grusom på sin helt egen syge måde. Hans overfald gik ofte ud på vold frem for plyndring og torturerede gerne sine fanger med at binde deres hænder med tjæreværet tov, som han satte ild til, eller ved at hejse dem op i masten for at lade dem falde mod dækket. Hvis han ikke brændte fjendens skib, efterlod han dem på havet uden rigtning og forsyninger. Forfatteren Armi Bichen har beskrevet piratprinsen som en desperat mand af grotesk brutalitet. Piratprinsen døde i kampen mod Peril i 1130, et årstal, der betegnes som afslutningen på piraternes guldalder. Søkællingen fra 1100 til 1129. Anne Røde var datter af en velstående dommer i den herigiske hovedstad Kalamar. Han havde fået hende med en stuepige og lod hende vokse op forklædt som tjenestedreng. I 1112 stak hun af fra hjemmet og smuglede sig ombord på et romarkansk skib. Hun blev fundet af de romarkanske sømænd, der voldtog hende og skulle til at kaste hende over bord, da skibet blev angrebet af piratprinsen. Piratprinsen tog den lille pige til sig, og da hun blev 16, fik hun sit eget piratskib i fødselsdagsgave. Hun blev en af Safirstrædets mest berygtede pirater, og hun kaldte sig selv det kælenavn piratprinsen havde givet hende, Søkællingen. Særligt hendes grusomhed mod de mandlige fangers kønsdele gjorde hende berømt. I 14 år hervede hun Safirstrædet, før en noxmannings troppedeling fangede hende og besætningen under et ophold i Kamaria-kolonien i 1129. De blev alle dømt til hængning, men da det viste sig, at Anna Røde var gravid, kunne hun ifølge noxmannisk lov ikke henrettes. De historiske kilder nævner intet om hendes eller hendes barns videre skæbne. Munken fra 1147 til 1189. I 1134 blev den stærkt religiøse Algernon Art tvangsudskrevet til den osmanniske flåde, og allerede 2 uger senere deserterede han ved at stjæle en lille bark sammen med 30 andre sømænd. I Safirstrædet lykkedes det dem at erobre en fregat med 32 kanoner, som de brugte til at overfalde handelsskib i området. Ved angreb råbte han altid tekststykker fra den monopanske bibel, hvilket gav ham tilnavnet Munk. Den romarkanske sultan Othman Turksevin lod dem bruge sit land som base, mod at de afleverede en femtedel af byen. I 1149 blev han syg af den sorte syge, men overlevede til alles forundring. Algernon så det som et tegn for Aldeus, konverterede til lovtroen, skiftede navn til Yusuf Reis og trak sig ud af pirateriet. Jernklo, 1169. Bartol glemte aldrig sin tid som matros i den osmanniske handelsflåde. Månedslønnen på en vejmark rakte ikke til den luksus, han drømte om, så han stjal en galion med 20 trofaste mænd og slog sig på sørøveri i Safirstrædet.
og han var en af tidens bedste. I de 5 år, han var aktiv, fra 1167 til 1172, kaprede han 470 handelsskibe, og hver gang han gik i kamp, tog han altid sit fineste tøj på. Under et søslag ved Mirmirs pynt mistede han sin højre hånd og erstattede det med en jernklub, hvilket gjorde ham kendt og berømt. Den nye konge af Noxus, Severian Duval, tilbød ham i hemmelighed asyl i de noxmaniske havne, til gengæld for, at han kun plyndrede romerkanske handelsskibe. Rob Ville blev ofte hånet for, at han ikke drak sprut, men foretrak en kop te. Han trak sig tilbage i 1172 som en af Noxus' rigeste mænd, og fik sit efternavn ophøjet til adel af kongen. Rasmine Vild, 1180-1201. Den notoriske hirikiske pirat Rasmine Vild sejlede i det nordlige Inderhav og Hammerbugten i årene 1180-1201. Hun fik borgerne i Godmodel Dunholm til at betale en stor løsesum mod at hun hævede belejringen af byen og fik fri adgang til deres talrige handelsskib. Men hun søgte altid at undgå vold og fik oftest hvad hun ville have ved et frygtindgydende udseende. Hun fyldte munden med dyreblod og satte ild til sin kappe, når hun stod på sit skib og råbte sine krav til byens rystende borgere. Den 22. nysning, 1201, blev hun dræbt i kamp mod en deling hirikiske soldater, og hele den nordlige verden åndede lettet op. Blodbakke den yngre, 1166-1214. Umbrak Blodbakke var oldebarn af den berygtede piratkaptajn Blodbakke. Han voksede op som lommetyv i Palakars gader og endte som en af de mest brutale pirater i nyere tid. Hans dristige plyndringer begyndte fra en fiskerbåd i 1200, og efter få år havde han hele 3 skibe, en brig, en galion og en stormfregat. Men i 1206 mødte han sin skæbne i et frygteligt søslag mod den royale noxmaniske flåde. 10 skibe fik han knust, før hans egen flåde gik ned, og han selv var ved at drukne i de brugte navn. Men for at undgå at dø, indgik Blodbakke en aftale med Alos og blev havheks. Blodbakke den yngre plyndrede ikke nær så meget, som han dræbte, voldtog og torturerede. Både Al-Gundur og Noxus forsøgte flere gange at stoppe ham, men hver gang måtte de opgive efter store tab. Men en efterårsdag i 1214 tog han en gruppe forliste passagerer ombord. De blev lænket i lasten, og tanken var at sælge dem som slaver. Men det lykkedes en af fangerne, Hector Brahe, at rive sig løs af sine lænker og befri de øvrige fanger. Det startede et blodigt fangeoprør, der endte med, at Hector Brahe dræbte Blodbakke den yngre og afleverede hans afhuggede hoved på fogedkontoret i Palancar.